2022. Nu har vi begge to spillet i lidt over et år, og som mange ved, så kan vi godt lide at kaste Discraft, og tasken har været mere eller mindre det samme i lang tid nu, så vi tænkte, det var på tide at vise, hvad kaster vi egentlig. Så lad os bare komme til det. Vi starter med Potting Potters. Der er to relativt nye Lunar, de almindelige special blend i sort. Jeg har pottet med Lunar næsten alt den tid, jeg spillede discgolf. Har været lidt rundt og vende hos nogle andre, og så er kommet tilbage. De er bare fantastiske. Det er dem, der ligger bedst i hånden, og dem, jeg føler, jeg potter bedst med. Kastepotter. En 2021 på Macbeth Lunar. Den er lige røget i, som erstatning for den gamle, som flippede for meget. Jeg var rigtig glad for den lille, jeg havde, så jeg håber, den kan tage samme plads. Og sidste kastepotter, hvis ikke vi tæller zones med. Det er den her Eclipse Envy. Jeg havde egentlig en Eclipse Proxy, men den smed væk i går. Så jeg prøver lige at Envy'en, selvom den er lidt mere stabil, om den kan tage pladsen. Ellers må jeg skaffe mig en Proxy. Til sidst, to zones. En Soft Zone og en Set Glow Zone. Soft Zone til lidt kortere og lidt mere touchy approaches, som gerne vil lægge sig. Den ligger rigtig dejligt foran for mig. Og så den her, når jeg skal give lidt mere kraft på, hvis jeg kommer lidt længere. Eventuelt drive fra teamet med den her zone. Eller hvis jeg kunne tænke mig et skip omkring greenen. Lad os hoppe til midranges. Midranges er et af mine favoritdele i gamet, og når man godt kan lide discraft, så kan man jo ikke sige midranges uden at sige boss. Så dem har jeg to af. En ESP boss, som er ved at være en lille smule slidt, den flyver fantastisk. Jeg ved ikke, om det er det at run med kløren, eller om det er bare placebo, men jeg har aldrig fundet en boss, der flyver som den. Og så som helt nyt i bagen, en set boss, sådan en lille dark horse stamp. Jeg har lige fået den. Skud til Tony. Tak fordi du købte dem hjem. Den skal stadig lige arbejde lidt ind, men den virker umiddelbart meget overstabil. Hvilket er ret svært nogle gange at finde i en boss. Så det glæder mig til. Det kan være, den bliver byttet ud for en anden boss, men i hvert fald to boss i bagen. Næste midrange. En crazy tough wasp. De her er helt fantastiske. Wasp er en overstabil midrange, men i det her plastik, der bliver det en straight to turnover. Den flyver næsten som en potter by midrange speed. Den bruges til alle midrange kast, der skal gå lige eller til højre. Sidste slot i midrange, en overstabil midrange. Også en ny tilføjelse til baggen, en MVP Eclipse Reactor. Den her, den kan du give fuld smadret, og den turner ikke næsten lige meget. En boss i modvind, eller en boss, der skal gå til venstre, det er ikke nødvendigvis en sikkerhed. Så derfor så kan jeg altid stå på den her, hvis jeg skal have noget distance, noget overstabil, og det solo måske ikke er helt nok. Næste slot, fairway drivers. Der har jeg prøvet at gå ned på antallet af moles. Jeg har indtil videre en Athena, som min straight til overstabile. Jeg kan godt overveje back 2 i fremtiden, men lige nu er den her den eneste her. Så har jeg en Raptor. Det her det er lidt måske slot i min taske. Jeg kan godt overveje at skifte den ud for en anden Raptor, eller en mere overstabil Athena, eller eventuelt når der kommer en ESP cap wrap senere, og jeg får beatet en, så tager den også det slot her. Og apropos cap wraps, så bagger jeg lige pt. To styks. Det er simpelthen bare fordi to styks backup. Den ene den er lidt ældre, en lille smule mere straight, den er bare mid hook. Men jeg kunne godt tænke mig lidt mere forskel på mine cap wraps, så jeg tror jeg bliver ude med at beat den her mere ind, eller når der kommer ESP om en måned. Sidste fairway driver slot, en enkelt TI Undertaker. Det her er min flippy fairway driver. Den gør næsten ikke andet end at gå til højre, medmindre jeg giver den en ordentlig gang hejser, og så kan jeg kaste straight tunnel shots, eventuelt i skoven, hvor jeg skal arbejde lidt, både højre og venstre lidt i øvrigt. Den er super fed, men et af de mere flippy runs er Undertaker. Så kommer vi til det specielle slot, T-speeds. Er det en fairway driver eller en midrange? Jeg tager mig under fairway driveren også. En Avenger SS ESP, den er godt tæsket den her. Det er næsten lige meget, om jeg kaster den på hejser eller flot, så det er en rollerdisk, og jeg bruger den her ikke. Det er min rollerdisk. Jeg får god distance på den. Det er lige før, den er ved at være for flippy, men jeg føler, at jeg har ret godt styr på lige præcis den her, så jeg skifter den ikke ud nu. Man kan heller ikke sige Discraft og T-Speed, uden at sige T-Onyx. Så den har to stykker af. Den er Proto Onyx, som startede super overstabil. Den er ved at begynde at blive en straight flip-up Onyx. Så
derfor har jeg for nylig puttet den her relativt nye ESP Hoglab Onyx. Den er super beef. Så det er til vind eller overstabile 10-speed casts. 10-speeds er lidt nemmere at kontrollere nogle gange end drivers for mig. Så jeg skal minde mig selv om at holde lidt mere på min Onyx i stedet for distance driver, når det er ganske langt. Apropos distance drivers, så kommer vi til det sidste slot på listen. Og vi kan starte med fra... Jeg tænker, at vi tager dem fra mest understabil til mest overstabil, for at få et lille smule overblik over, hvad jeg har. Så min mest understabil distance driver er den her Prototype Com. Den er blevet til Serps. Næsten lige meget. Lidt ligesom Avenger SS'eren, så går den til højre. Jeg skal give den en god hyzerflip for at få den til at flyve straight. Så det er en understabil til straight distance driver. Næste disk er en af mange forces. Han hedder Haknak. Jeg har fået en julegave at kende. Det er en TI Space Ace Force. Jeg ved faktisk ikke præcis, hvor oversat den er fra. Men den flyver ikke som en force mere. Den er straight, flipper godt op, og har bare lige lidt mere bite end den her. Næste force er den her ESP 2 Series fra i år. En af de mere flippy runs. De første, jeg købte fra i år, var super overstabil. Den her, den giver sådan en godt flip op, men flyver som en overstabil force. Jeg tager tit fat i den her, når jeg skal have max distance, fordi den får en lille smule turn. Næste force igen. En set metallic Chris Dickerson. Den her er speciel, fordi den er super meget dome. Så den glider, og den pusher hejseren bedre end de andre, som dumper lidt mere. Så den her den er helt sikkert til fremad pushende kastet. Den er super god i skoven, fordi den hverken turner for meget eller hejser for meget. Så er der kun tre forces tilbage. Den første, nu er vi tæt på topstabilitet. Det er den her ESP Swirl Bottom Stamp fra Leadstone. Den flyver som en helt ny almindelig ESP Force. Den bier bare meget langsommere. Så den tager jeg. Den er relativt ny i tasken, men jeg bruger den. Jeg brugte den ret meget, siden jeg puttede den i. Og så til sidst set forces. Hvis du skal have en overstabil, så skal du have en set force. Den første er den her lille af. Forklaw force. Den har, kan godt få en lille smule turn, og så pusher jeg den bare straight derudad, hvis jeg kaster den flat. Men ret overstabil. Og så en ultimativ meat hook. Set force. Hoglab stamp. Den vil ikke andet, der går til venstre. Så distance drivers. Som I kan se, har jeg en god stak og en god stak forces, men jeg føler også, at jeg har nogen, der kan gøre lidt af det hele til noget på banen, både i medvind og modvind og lang og kort kast. Og vi mangler en disk. Det er den disk, jeg ikke altid husker, jeg har. Og jeg har også en sukkevogn, så når jeg skifter min disk over i den, så kommer den ikke altid med, men det er selvfølgelig en tilt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om tilten. I kender den alle sammen. Den kan ikke så meget andet end at flyve. Flyve til jorden. Men den er sjov at have en gang imellem til scrambles eller grenades eller noget, der er sådan fedt af. Yes, så det var det, jeg havde i min bag. Skriv ned i kommentarfeltet, om I synes om den, og om I synes, jeg måske har nogle huller, eller om de skal give flere spørgsmål til. Og skriv meget gerne, hvis der er nogle af de disks, I også bagger, eller måske synes, jeg skulle prøve i fremtiden. Men til næste gang, så ses vi bare, og så kommer der forhåbentlig snart en The Bag mere med Ken. Peace.